Goddag YouTube. Jeg har ikke Johan med i dag. Jeg filmer hjemme fra mig selv. Ja, jeg ved det. Mig og Johan har ikke haft tid. Vi har haft et spil med hinanden, men vi er blevet gode venner igen. Men vi har ikke haft tid til sådan rigtig at være sammen i dag. Vi har nemlig et lille filmprojekt i skolen. En opgave, vi har fået for. Så ja. Derfor har vi heller ikke haft tid til at filme, fordi vi kan godt være sammen. Så det var nemlig konceptet med den her lille video her. Jeg vil gerne undskylde for, at vi ikke har lagt nogen videoer ud. Det er rigtig ked af det. Vi prøver at rette op på det. Ja, jeg ved ikke. Jeg er rigtig ked af det over det. Jeg ved ikke, hvornår der kommer en anden video ud. Ja. Jeg prøver at kigge på det, men jeg snakker med hende om det. Og jeg vil så gerne have en ny video ud. Måske CSGO, måske Minecraft. Jeg håber Minecraft, det er det jeg hælder mest til. Men ja. Så det var en lille undskyldning. Undskyld guys, jeg håber der kommer en. But stay also.